Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. I dag er det sommer, det er sol, og det er så lækkert, så I slipper da ikke for en lære spring video. Som I nok kan se nu på titlen, så skal vi lære flikflak. Og til dem, der ikke ved, hvad flikflak er, det er det her. Og der er mange, der spurgte efter det. Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg tænker bare, at vi kommer i gang med videoen. Tip nummer 1. Man skal jo få den der balance og sådan noget. Så hvis man starter heroppe med sine hænder helt stiv, så kan man svinge med armene og så bøje ned i benene. Så man kan bare øve sig på at dyrke sådan noget, fordi man skal hurtigt sådan nå der. Så skal man her nå helt her med sine arme. Fordi ja, man skal jo op og have fart på. Så det var tip nummer 1. Lad os gå videre til tip nummer 2. Der er mange, der tænker, åh nej, hvad skal jeg jo kigge på alt sådan noget? Så det er en meget, meget godt råd, der er at kigge på sine tommelfinger. Fordi det kan godt være lidt svært, hvis man kigger for eksempel til siden. Nu har jeg jo øvet det meget, så det kan jeg godt. Så jeg skal kigge på kameraet imens. Og men det er... Så det er bare en meget god råd at kigge der, fordi så følger man også lidt mere rundt. Og så skal man også have et godt stykke hår på, op, og så kigge på tommelfingeren. Så det kan man bare øve nogle gange. Og videre til tip nummer 3. Tip nummer 3. Det er, at det er jo også en, altså, så man også godt kan få igen teknikken. Altså sådan, kom godt i gang. Du ødler hele min video, jeg lever det. Du skal ikke løbe rundt om en lille møgen. Ah! Undskyld, du var bare træt, det var en lille... Ja. Det giver meget mening. Men tip nummer 3. Det er, at man skal jo også have balancen, at de får kontrol med at kunne komme rundt. Så en god øvelse, det er jo godt, at der er så hoppe ned på ryggen. Det er en meget god øvelse, fordi så er man allerede kommet i gang. Så er der også det der med, at man skal kigge på tommelfingeren, fordi så kommer man mere rundt. Så lige nu kigger jeg på min tommelfinger. Der kigger jeg bare lige ud. Og så er det ikke særlig godt. Så kommer min krop ikke rigtig med. Hvis jeg kigger på min tommelfinger, så kommer man lidt mere rundt. Så det er også vigtigt at bruge sin tommelfinger her. Og ja, det var så tip nummer 3. Jeg skal videre til tip nummer 4. Okay, så tip nummer 4. Det er jo, at der kan man lære for eksempel at gøre sådan her. Det kan, måske skal man øve lidt på det, måske skal man ikke. Så kan man lidt øve sig på det her. Altså lave, hop nu på ryggen og så lave en baglænderakke. Eller bruge eller et eller andet. Der skal man bare have noget på ryggen, og så rundt. Så man simpelthen bare skal gøre for at lære det. Her skal man bare have noget, og så skal man rigtig bare lægge sig lidt tilbage og samle benene. Det er så rigtig lidt. Det kan man. Så kan man, skal man bare sætte armene ned. Det er rigtig lidt. Så det var så alle de tips, jeg havde for. Eller ikke chips, altså spiselige chips, men tips, jeg havde for i dag. Husk at give den her video et like, og tryk på abonner-knappen. Vi ses i næste video. Hej.